Den her havbunden vil gerne dyrke tang i sin maritime nyttehave. Men for at kunne komme i gang, skal han vide en hel masse om tang og hvordan den forplanter sig. Han starter med sukkertang, for det er den art, vi ved allermest om at dyrke. Sukkertang er en brunalge og en af de rigtig store af slagsen. Den kan blive mere end 2 meter lang, og den består af et stort blad, en stilk og en hæfteskive. Hæfteskiven er tangens svar på rødder. I stedet for at bore sig ned i jorden for at stå fast, kan den hæfte sig på sten eller pæle eller reb. Om efteråret bliver sukkertangen fertil. Det betyder, at den er frugtbar og klar til at lave nye tangplanter. Så frigiver den 10.000 vis af mikroskopiske tangsporer, der med tiden bliver til mere tang. Men lad os lige spole tiden lidt tilbage. For hvis du vil dyrke tang, så foregår denne del indendørs i noget, der hedder et tangklækkeri. Prøv lige at se med her. I et tangklækkeri starter man midt på sommeren med at flytte nogle af de allerflotteste tangplanter, man kan finde indenfor i nogle store saltvandskar. Her kan man skrue på lys og temperatur, og på den måde få tangplanterne til at blive fertile. Det tager 6-8 uger, og man kan se på tangen, når den er klar, for den får store mørke områder midt på vævet. Det klipper man ud, man renser og tørrer det, for på den måde får man tangen til at sætte sporer, så snart den rammer vandet igen. Og hvis man kigger på det vand i et mikroskop, så kan man se de 10.000 vis af små tangsporer. Det vand, det hælder man ned i nogle kar, sammen med en masse tyndt reb, der er viklet rundt om nogle rør. Og nu bliver det lidt kompliceret. Sporerne bliver efter en uges tid til gametofytter. Nogle bliver til hanner, og nogle bliver til hunner. Og de producerer æg og sædceller. Når ægget er blevet befrugtet, bliver det til en zygot. Og den sætter sig et sted på linen i karret. Herfra begynder de at vokse. Og efter 4-6 uger er linen fuld af små tangplanter på 0,5 til 1 hel centimeter. Og så er det blevet tid til, at havbunden skal sætte linerne i vandet. Det sker typisk i september måned. De skal hænge et sted, hvor der er godt med strøm og salt og næring, og ikke dybere, end at lyset kan nå ned til dem. Tang laver nemlig fotosyntese, fuldstændig ligesom planter på land, og har brug for solens stråler for at vokse. Nu vokser sukkertangen hele vinteren, og havbunden høster dem senest i maj. Inden vandet bliver alt for varmt, og muslinger, ruer og fedtemøg begynder at overtage linerne. Der er mange andre slags tang, der også kan dyrkes. For eksempel søsalat, søl og blæretang. Hver især har de forskellige livscykluser, så havbunden må lære dem godt at kende, inden han går i gang. Men fælles for dem er, at de gemmer på kæmpe store smagsoplevelser, hvis bare vi lærer at bruge dem i køkkenet. Rundt omkring i hele landet er der havbønder, der dyrker tang i deres maritime nyttehaver. De bliver hele tiden dygtigere, og der kommer hele tiden nye tangarter til. I kan lære meget mere om deres arbejde lige her. Eller endnu bedre, tag ud og besøg dem.